Men deler man det så eller til samlet pakke? Ja, helt pakke. Ej, jeg har også bare belastende. Man skulle da gå ellers. Ja, det kunne da godt. Det kunne da snakke. Hej Sten! Han går bare rundt og ser mega skål. Det er ikke det pænt, jeg har. Kæft, snakker
Gør det bedre, så er det bedre. Ja, og så fik han forsøgt at sætte polen ind med det. Ja, vi vil også have en ud og kigge på det, men... Det var hun ikke lige til. Kigge over. Jeg synes, at det begynder at råbe så højt. Det synes jeg. Og langt. Ja, lige præcis. Jeg skulle lige til at der ikke tænder. Ja, og de næste to, vi skal se på banen, det er katalog nummer 13, Jill Holtze Rasmussen, med Gensis Bodil og Søren Petersen, katalog nummer 12 med Slutsdag Milo. De må meget gerne være klar. Venstre og første gæster. Og så registrering, og så vender han rundt og lidt. Ja, nu er jeg tilfreds. Jeg tænker på, at alle andre der må gøre det stort sag. Ja, så har vi haft de to første hunde i anden del, og bestemt begge to flotte programmer. Vi har Bjarne Brix Nero, den frie fod, hvor jeg har noteret, at den går dejligt opmærksom. Momentvis, specielt på vej ud, presser den en anelse, og ind i øvelsen af stor og betjening af en togdels bestemt en dygtig amatør, som vi togdeles lige meget det sidste tempo, øvelsen i næste. Flugtspringen, en rigtig pæn øvelse,
Jeg har den i fortrængelig med den bemærkning, at de lige styrer ganske let ind i hundekøren, og det samme gør sig gældende med klatterspringen, som er også i fortrængelig. Fremmersendelsen har ingen anmærkninger på den er fortrængelig. Afdækningen af afledningen er i orden fortrængelig. Det er et protokollet SG 92. Da vi Martin Knudsen og Cerise Carlo, bestemt også en dejlig opmærksom hund at kigge på, som hun der i et par situationer søger ind i det, jeg kalder kassen. Vi har en Trine Fogh, dejlig opmærksom, presser en anelse på vej ud og presser en anelse i venstrelændens øvelsen et stort indskæng, ser man gang. Bortset fra, der er mange skridt ud til kommandoen, så er øvelsen i orden og højvis fortænkelig. Afdækning med indkald, og den har den dækker en anelse hurtigt, den kravler lidt ned, og her søger den i sin grundstilling ind i kassen øvelsen i vestskæg. Stående løb, igen mange skridt frem til kommandoen, men ellers er øvelsen i orden. Og den afsluttende grundstilling finder jeg i orden. Her er øvelsen i fortænkelig. Rapportering. Den rigtig dygtige rapportør, 2 kilos rapportering, har også noteret, at den søger ind i kassen i grundstillingen. Det gør, at øvelsen er i stort ST. Flugtspringen, klatterspringen er uden anmærkning, fortænkelig. Fremmersendelsen uden anmærkning, fortænkelig. Afdækningen er i orden til fortænkelig. Vi ender i prædikatet fortænkelig og 97. Det er lydens pjat. Det har ikke skidt med sagen at gøre. Det ender jo med, at de skal bestemme os på, at man skal have skilning i lidt, og den anden side også. Nu skal vi se ham der. Hvor er det dumt, det der? Ja, den løber sådan en forbudt der skidt. Nej. Dumme for ikke? Jeg ved ikke engang, hvordan man bliver ved. Det var imellem kommandoen kom til at sige det. Hvordan tagger man en bil, så man kan ikke se lige at tage mig til. Nej, det er sygt. Prøv lige at se det her. Det er dejligt. Det er simpelthen dejligt at arbejde. Sæt dig. Nå. Sæt dig min. Det er så kraftigt. Ja, det er der altså. Der er for meget tryk i beholderen. Kraftigt med sjov. Det er med og flot. Kæft, hvor er det ærgerligt. Nu ser han selv på det. Det er okay ansigt. Ja, sådan. Så
Ej, hvor er det ærgerligt, mand. Ja, det er for meget. Ja, det er kraftigt. Lækkert at se på, mand. Kæft, hvor er det ærgerligt. Det er 2 grundstillinger. De sidste 2 år. Kæft, det lever det til. Det må man sige. Ja, det er sgu da hurtigt, når det er værd at se på. Kæft, hvor er det ærgerligt. Var det så godt? Ja, må det ikke. Også med det gode. Ja, det er bare all over the place. Det er sådan det. Nej! Det er noget at tage barn noget af. 15 minutter. Sæt dig nu for helvede på det. Åh, hvor er det ærgerligt, det der. Kæft, hvor er det ærgerligt, mand. Ja. Hvad vil du trække for sådan 2 eller 3? Er du ude af Trine, gør det ikke? Det er med maven. Der er alt for meget tryk i hånden. Hvorfor er det muligt? Ja, og den næste hud. Ja, det var Martin og Tobias Caro. Vurdering, at det var lidt tættere op til optiden af Sokratis, nu var der oppe banen efter 9 år, han holdt mit stort LG, den har toppet walking. Lidt hurtigere ned i selve grundstillingen i udkaldet, altså øvrigt 9 år, han holdt helt fortrinligt. Flugtbesøg, flot og effektiv øvebesøg fortrinligt. Afværelse overfald herefter, fredag bliver lige en detalje skævt, altså resten i orden, den er holdt helt fortrinligt. Rygtransport, det kommer op og skal slukke ham, og han har en grundstilling, der bliver han så ikke, han vil gerne stå i dag. Og det gør også, at det er lidt uroligt, at vi skal starte rygtransporten. Han kommer lidt foran en periode, øvelsen går i stor fod. Overfald efter rygtransport, han får ikke helt fuldt greb, men han korrigerer ikke med det samme. I forbindelse med indtransporten starter vi med at mangle den første grundstilling øvelse, hvor det er sket. Hovedbrønden er langt op, så er det effektiv øvelse, der er holdt helt fortrinligt. Afværelse overfald herefter. Også her en effektiv øvelse i forbindelse med slippet, der bliver der lidt uro i grebet, inden han går af. Og da du kommer op til ham, der går han hen og belaster figuranten inde på benene. Og her mangler vi også en startgrundstilling øvelse, den er et stort kod. I dag er der 94 i skik.